Så er vi kommet til afsnit nummer 5, og det er lidt om, hvordan man hjemme i Danmark ser på thai-kvinder. Jeg har været inde at se på udsendelsesrækken, der kørte på fjernsynet en gang, der hed Fra Thailand til Thy. Og historien er jo, at for godt 15 år siden kom en thailandsk pige, der hed Kay, til Danmark på et 3 måneders turistvisum, men hun var ikke interesseret i hverken den lille havfrue, Vesterhavet eller Rundetårn. Det var ikke det, hun tog til Danmark for. Hun var på udkig efter en mand, og hun tog direkte op til Thy. Hvorfor det lige skulle være Thy, ved jeg ikke. Men ifølge oplysningerne bor der godt 1000 thailandske kvinder i regionen Nordjylland, så hun har sikkert fået inspiration fra nogle af dem. I også godt cirka 15 år har filminstruktøren Signe Plambæk, der jo også er antropolog, fulgt en mindre gruppe af disse piger oppe i Thy meget tæt for at undersøge, hvorfor de giftede sig med en dansk mand, og hvordan de har klaret sig, og om kærligheden stadigvæk holder. Wow! Hendes forskning og feltarbejde danner altså baggrunden for 2 udsendelser, mener jeg, fra Thailand til Thy, og fra Thy til Thailand. Der fulgte 4 ægtepar, dansk-thai ægtepar, og det blev sendt i 2007 og 2008 første gang, men de er jo genudsendt adskillige gange senere. Senere hen har man også fulgt familierne og har lavet en ny udsendelsesrække eller en dokumentarfilm, der hedder Hjertelandet, der blev vist hjemme i Danmark biograferne. Jeg har ikke set den. Men jeg har set de meget populære tvillinger, Torben og Anders programmer om deres eventyr i Thailand, og det er simpelthen bare så bekosteligt. Og jeg håber virkelig, det lykkes for dem. Det har de fortjent, fordi der er en god portion naivitet i dem, men jeg tror nu ikke, de bliver groft udnyttet, men lidt udnyttet, synes jeg nok, det bliver. Når man i øvrigt kigger lidt på de data, der kommer frem hjemme, så siger man, at danske mænd og kvinder foretrækker i første omgang en fra samme land, altså en dansker, når de skal gifte sig. Men når man kigger på statistikken, så holder enigheden op efter det argument. Fordi hver 7. dansker vælger i øjeblikket at gifte sig med en udlænding. Og der er selvfølgelig forskellige præferencer imellem kønnene. Og lige nu er der meget fokus på piger fra Filippinerne og fra Thailand. Danmarks Radio har været inde og hentet en masse statistik fra det, der hedder Danmarks Statistik, og at de peger på, og det undrer jo ikke nogen, at flere mænd end kvinder vælger at kigge udenlands, når de skal gifte sig. Og som sagt, når de gør det, er det ofte med præferencer til Thailand og Filippinerne. Jeg tror jo, at Thailand vinder. Så har Signe Plambæk for nylig sagt, at MeToo-bevægelsen ikke fører danske mænd i armene på thailandske kvinder. Hun siger her: vi skal holde op med at koble kampen mod sexisme i Danmark til asiatiske kvinders feminine kvaliteter og potentiel udnyttelse af kvinder i det globale syd. Citat slut. Jeg er ikke helt klar over, hvad der menes med det. Men til gengæld har jeg i sin tid moret mig meget, da jeg i en dansk avis, jeg tror det var Ekstrabladet, så et interview med min gamle kollega Claus Pagh. Han var dengang godt op i 70'erne og var gift med en thai,
på omkring 30 sommer. Og jeg læser hans udtalelser, der gik sådan nogenlunde på, at være gift med en thai er simpelthen pragtfuldt. Jeg kan varmt anbefale danske singlemænd til at tage til Thailand og finde sig en dejlig pige. Danske kvinder, fortsætter han, har så travlt med at vise manden, at det er dem, der bestemmer. De vil være direktører i ægteskabet, i hjemmet, men sådan er det ikke med thailandske kvinder, siger Pagh til Ekstra Bladet. Og hvis man nu skulle tro, at nu havde han fået sagt det hele, så fik han tilføjet, thai-piger er kvindelige, de er søde og smilende, og faktisk er de, som de danske kvinder var i gamle dage. De får truffet deres vilje igennem, uden at man opdager det. Det ender med, at man gør, som de vil have det, og gør det med glæde, siger han. Og ja, det er ikke helt galt. Husket af dig, Claus Pagh. Desværre er du ikke mere blandt os. Lad mig så tale lidt om et andet emne, for at vise, at man skal ikke bare have det enøjede syns på, at pigerne i Thailand hopper i kagen med hvem som helst. For lad mig nu komme til, hvordan situationen var i Danmark lige efter afslutningen af 2. verdenskrig, hvor der var tusinder af amerikanske soldater stationeret i Tyskland, der var meget ofte kom på orlov i Danmark. Og derfor havde vi i 50'erne det fænomen hjemme i vores lille land, der blev kaldt for amerikanerpigerne. Det var piger, der havde et meget beskedent ordforråd på engelsk. Det de kunne, det var termerne for bar, restaurant, hotel og soveværelse. Og de tjente faktisk rigtig mange penge, og de fik en masse gaver, for eksempel nylonstrømper og andre produkter, som man ikke kunne få hjemme i Danmark, deres søstre ikke kunne få hjemme i Danmark, og derfor misundte man dem. Jeg husker fra dengang filmen, der hedder Natdusi betalt, og jeg mener, den er fra slutningen af 50'erne. Jeg var i lære dengang, og det var en meget dristig film om unge piger fra det mørke Jylland, der søgte til København for at blive medlem af korpset amerikanerpigerne. Et lokkende paradis. I thai-oversættelse fra det nordlige til de mere profitable byer er der altså ikke nogen forskel, og derfor ingen moralske løftede pegefinger. Så før man hjemme i Danmark råber højt om thai-pigers moralske standard, så husk lige, hvordan det var med amerikanerpigerne. Slut.